Hej, det er Pia fra Pias Creative World. Det er blevet tid til, at vi er der, skal i gang med at lege lidt sammen med Operation Skriv Hjem og Pia på banen. Nu er det blevet til Fit Fusion nummer 5 i år, og den her gang, der har jeg ligesom sidst alle de andre gange fundet to af Cecilias fif. Jeg har hævet fat i fif nummer 40 og fif nummer 55. Og jeg har lagt mærke i nogle forskellige ting. Her har jeg bidt mærke i alle de her stikkede, som er blevet brugt. Buk, tal. Her, den her, de her striber, der er sat på højkant. Og så den her firkant, som jeg måske tænker også kunne være en tag og et lille hjerte på. Og så har jeg bemærket, at der er brugt kraftkarton på begge to. Se, jeg har fundet en kortbase frem i A6-størrelse. Den helt almindelige standard. Jeg har også et stykke kraftkarton. En lille smule smallere end A6, men samme højde. Og så har jeg været i mine gemmer for at finde nogle af mine gamle stickers fra dengang jeg lavede layouts. Og i restekassen har jeg fundet lidt forskelligt, og jeg har lavet en die-cut af en tag og fundet lidt twine frem. Det er, hvad jeg skal bruge den her gang til kortet. Det mest tidskrævende ved det her, det er faktisk at få sat alle de her stickers på. Og det er igen, hvor meget vil man lige gøre op, gå op i, at det bliver sat sådan varierende og forskellige højde og placeringer på. Det bestemmer man selv, hvor meget man vil blande og mixe og prøve at variere det forskellige. Jeg har jo valgt tre forskellige typer af stickers pakker, og det er sådan lidt, ja, jeg har prøvet at vælge dem i forhold til, at de sådan lidt farvemæssigt passede sammen, men også at den ene, der var lidt sprændt i farverne. Så jeg gør bare det, at jeg får ligesom klistret mine bogstaver på, hist og pist, indtil jeg til sidst synes, at jeg har fået dækket mit kraftkarton sådan rimelig fornuftigt. Det er jo ikke alle bogstaver, jeg sådan kan få placeret tæt op ad hinanden, så der er nogle huller, hist og pist, og der er også nogle steder, hvor jeg bevidst gør plads. Fordi her kan jeg bruge nogle bitte små stickersbogstaver, hvor jeg på typisk har de her forskellige Z, Y, W, X, Q. Mange af de her bogstaver, som er bare meget sjældent forbrugt. Og derfor så var det oplagt, at jeg lige kunne få proppet mind, hist og pist. Når jeg er færdig, tager jeg lige min saks, og så får jeg lige finklippet mine kanter. Og der, oh, der er noget. Det er noget værre med, de stickers der. De har jo en tendens til at klistre sig fast. Så det er lige det med at holde styr på alle stumperne i den her proces. Det næste jeg gør, det er, at jeg tager mit kraftkarton, hvor jeg har sat alle de her bogstaver på, og påfører noget dobbeltklæbende tape på bagsiden, så jeg kan få det påført mit kortbase. Det var det, jeg ville sige. Min kortbase. Sådan, så der kommer den her pæne kortfront på. Jeg gør, hvad jeg kan for lige at få sat den lige på. Så har jeg de her stumper af designpapir, hvor jeg tænkte, at der skal vi lave de her lodrette papirstrimler på kortet. Jeg er ikke helt tilfreds med bredden på det prikkede karton, så vi må lige have fat i papirtrimmeren og lige gøre det en smule bredere, og jeg kan også godt se, at jeg ender med en cirka 3 cm bredde på den her strimmel. Med den pink strimmel, der har jeg også, fordi at jeg vil jo gerne have, at det prikkede karton også kommer til sin ret. Og det pink er bare lige en detalje for lige at give lidt pif til kortet, så derfor behøver den ikke at være så bred. Så jeg ender med at lave den bare en centimeter bred. Lidt dobbeltknæbende tape på dem begge to, og så ellers gøre mit bedste ved hjælp af mine gridlines til at få dem sat på, så lige som overhovedet lige lodret, hvad man nu kan kalde det, vertikalt, så godt man nu kan. Jeg må indrømme, at jeg bruger mine gridlines på mit skæreunderlag rigtig, rigtig meget, fordi det er ikke altid ens øjemål. Det er super godt. Altså det, en gang imellem er man lidt mere bælgeøjet, end man lige tror. Og så er det resultatet, det bliver sådan ikke helt, hvad man havde håbet på. Så derfor så jeg kan godt lide mine gridlines. De hjælper til, at jeg i det mindste føler, at jeg ser nogenlunde lige, når jeg efterfølgende kigger på det færdige resultat. Igen med saksen sørger jeg lige for at klippe de kanterne til, sådan så det ser pænt ud.
og så er det tid til at lege lidt med taggen. Se, min tag vil jo godt have en lille tekst på, og her, se, Gitte fra Hobbybåden har fået lavet sine egne tekststempler. Nye sæt, 6 stykker af det hele har hun fået lavet, og her er et af dem. Et, der hedder De svære kort, og det er fordi tekstkombinationen den netop er brugbar til nogle af de her kort, der er lidt svære at skrive til, hvis nogen er desværre døde, eller andre har fået en slem sygdom, f.eks. kræft. Nå, men nok om det. Jeg får stemplet med min yndlingsværte, Mementos Tuxedo Black, og bruger min Fiskars Stamping Press til det. Dem af jer, der kender mig, I ved, jeg er meget glad for min Stamping Press. Jeg vil næsten sige, at jeg kommer til at knibe en tåre den dag, den lige pludselig ikke kan mere, og vil nok desperat prøve at få fat i en ny. Det er, jeg frygter den dag. Lidt lim på det lille søde hjerte, som har lidt stitched kant på, kommer lige på for neden af taggen, og så er det, vi har fundet twinen frem. Det er noget, jeg fik købt, tror jeg, i USA, dengang jeg var forbi der. En ordentlig omgang American Craft Twine. Og jeg vælger simpelthen at lige lave en dobbeltknude, inden jeg binder min sløjfe. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tænkte egentlig bare, at det var en god idé, da jeg nu lige var i gang. Og jeg tror også, det var fordi, jeg tænkte, jamen så kan det være, at jeg kan undgå at binde en dobbeltknude på min sløjfe, fordi så synes jeg, det bliver lidt for tykt med alle de knuder og på en sløjfe. Så kan folk altid binde den sløjfe igen, hvis den skulle gå op. Får lige klippet enderne lidt pænt her på sløjfeenderne. Sådan, og så når jeg lige har pillet og nørklet en lille smule, det kender I måske selv til, at man har en tendens til, så er det at få sat lidt 3D-puder på, og her kommer masser af 3D-puder på. Masser, fordi det her kort skal med posten frem og tilbage, den skal igennem lidt af hvert, og så er det meget rart, at det ikke ender med at være sådan en krøllebølle kortfront, der når frem til den endelige modtager. Jeg bruger lige min tweezer for at have et bedre overblik over, hvad jeg har gang i, fordi de der tommelfingre, de fylder lidt for meget en gang imellem, efter min egen mening. Og det var det. Så er kortet færdigt. En lille tag, et lille hjerte, en pæn lille tekst, lidt spræl, og så har man fået brugt nogle af alle de der stickers, man har liggende. Jeg ved ikke med dig, men jeg har mange endnu liggende, så der kan blive til en del kort. Det var alt for denne gang med Pia på banen og Fifth Fusion. Så er det bare jeres tur. God fornøjelse!